Halløj til alle sammen. Så er det blevet en søndag. Det er det ikke. Det er faktisk blevet en lørdag. Strikkecafé er i gang her den 9. oktober. Og jeg håber, vi har nogen med derude, der skal følge med. Det er sjovt, jeg er nervøs i dag. Og det er jeg, fordi jeg har jo publikum på. Kan vi lige sige hej alle sammen derovre? Hej! Ja. Så der er simpelthen strikkecafé fysisk hernede, samtidig med, at I er med herude bag ved skærmen. Og det giver altså lige mig en lidt anden hjertebeat. Så det kan være, at jeg snubler over et eller andet, eller gør et eller andet mærkeligt, men det er nok vant til at se mig gøre. Det vi skal her i eftermiddag, det er, at jeg skal præsentere jer en masse lækre ting, vi har samlet sammen hernede i vores krog. Strik og garn og mønstre og tilbehør fra vores leverandører rundt om i Europa. Og lige her til at starte på, så er jeg jo altid nysgerrig for at finde ud af, hvor I sidder henne derude, og om der overhovedet er nogen med os. Jamen, der er sgu nogen med os. Ja. Lige nu er vi lige i underkanten af 30. Ja, vi er 30 med derude bag ved skærmen. Det er dejligt. Og så finder vi ud af, hvor I kommer fra hen ad vejen. Jeg vil gennemgå de forskellige nyheder, vi har fået. Og undervejs, så må I endelig spørge ind til, hvis der er, I skal vide noget om kvaliteten eller mønstret eller noget. Så spørg endelig ind. Og det er sådan, at når vi laver de her sessions på denne her måde, så har vi en lille ekstra gimmick i ærmet. Og det er, at skulle man blive fristet af nogle af de ting, jeg viser, så har man mulighed for at bruge denne her rabatkode. Rabatkoden taster man ind, når man har puttet varer i kurv, og der skal stå efterår 2021 med store bogstaver og uden mellemrum. Og så er det vigtigt at trykke på den lille knap, der hedder indløs, lige ved siden af. Og som I kan se her, så gælder koden i dag og i morgen ind til midnat. Så skulle I blive fristet undervejs, så er der altså mulighed for at få en lille ekstra rabat. Der er nogle få grupper, der ikke er rabat på. Det er, hvis det er nedsat i forvejen, og der er nogle enkelte specielle mønstre, der heller ikke er nedsat. Men skal vi ikke gå i gang med at kigge på de spændende ting? Og har I også lyst til at følge med og se, hvad der er sket? Ja. Det er godt. Jeg ved ikke, om I kan høre pindene, men de knitrer i hvert fald allerede herovre ved siden af mig. Jeg tror simpelthen, jeg starter op fra. Og nu synes jeg, I skal nyde syn, hvor det sidder pænt ud, og det hele er fint sat op. Fordi nu kommer jeg til at rykke i det hele, og så bliver det et stort rod derefter. Jeg starter her på øverste hylde. Der har vi vores Rowan-nyheder sat op. Og vi er jo stadigvæk flagship store for Rowan. Og det betyder, at vi har stort set fuld sortiment af det engelske firma Rowans lækre kvaliteter. En af deres nyheder er feltet tweed. Det er faktisk overhovedet ikke en nyhed. Det er nok en af de kvaliteter, de har haft længst. Men feltet tweed, den er kommet i sådan en flerfarvet udgave, så den nu hedder feltet tweed color. Og det er med sådan et langsomt farveskift, og det er tone i tone farveskift. Så det er altså ikke noget med meget spraglede farver. Rita, som er hernede i hverdagen, og hun sidder også og strikker herovre. Jeg har lige lånt det strikketøj, hun har gang i. Det er netop i feltet tweed color. Og der kan I fornemme, hvordan den fint får et flot, blødt farveskift. Ja. I må gerne sige nej, for er den ikke fin? Skønne farver. Og feltet tweed strikker man jo på de der 3,5-4. Og giver altså et flot farveskift. Så nogle fine farver. Og der er lavet en fin bog. Netop også til garnet her. Med nogle spændende projekter i. Kan nok lige få en fornemmelse her af alle de flotte farver. En anden nyhed fra Rowan er denne her, der hedder Tweed Haze. Det er et rigtig fluffy garn op på pinde nummer 7. Og med sådan nogle konfetti-agtige tweed-nister. Og der er vi ude i, at de der tweed-nister, de er sådan lidt poppet i farverne.
Så vi er lidt væk fra det normale, klassiske look fra Rowan. Men stadigvæk super flot afstemt i farverne. Vi har for eksempel strikket denne her mega flotte udgave i Tweed Haze. Skønne farver igen. Og så kunne vi jo ikke lige lade være med at runde Petit Knits klassiker Sunday sweateren af. Også ved at prøve at strikke den op i Tweed Haze. En tråd Tweed Haze. Og her har vi brugt 6 nøgler garn. Jeg ved ikke, om I kan fornemme de der små farverige nister, der kommer her. Det har både lidt pink og lidt lyserødt i sig på denne her lysegrå farve. Giver altså et frisk pust i en ellers klassisk tweed. Er der slet ingen kommentar? Der er masser af kommentarer om, at de stort set sidder i hele landet. I hele landet er repræsenteret? Vi har med fra Solskinsøen, vi har med fra Skanderborg, vi har med fra Simmested, vi har Sønder Vissing, ja, jeg får at vide, det er Sønder Vissing, det er Solskinsøen, det er simpelthen hele landet, der er med. Det er simpelthen så hyggeligt, I gider at bruge eftermiddagen sammen med os. For lige at komme forbi Rowan her, så har de jo også hovedkataloget. Og det er jo altså sådan en kraftig fætter her med det ene fantastiske projekt efter det andet. Og de er altså skrabt til at lave et flot, klassisk design, men altid med sådan lige et sjovt twist af moden. Så sådan ser efterårskataloget ud her 2021. Ja, jeg skal lige vise jer en her, som jeg nok er nødt til at skal i gang med. Denne her. Den er flot. Det er en meget enkel bluse. I får den lige på herover også. Nå, der er thumbs up herover fra. Når man sidder med en strikkepind i munden, så kan man også lave thumbs up her. den er strikket i det, der hedder Alpaca Classic. Det er sådan en bomuld-alpaca blanding. Og så er der brugt de her diamant glimmertråde. I det tilfælde var de altså broderet på, men også flere af bluserne i, at der altså simpelthen strikket motiver eller mønstre ind i de her diamant glimmertråde. Så det giver lige sådan en lille eksklusivt touch. Ja, jeg fik lige at vide, at der er nogen med fra Holland, og hvad er det, jeg plejer at sige? Ik hau van jou, Holland. Og Malaga, jeg er nødt til at lære det på spansk. Jeg spørger lige Oscar, om ikke han kan lære mig at sige noget på spansk. Velkommen til Ude i Verden. Og så kom der et godt spørgsmål til størrelserne på Rowans modeller. Og de er altså virkelig gået all in på størrelserne. I får lige et udsnit her af et størrelseskema, og ikke fordi I skal huske på det, men bare for at vise, at her har vi altså 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 forskellige størrelser, som rækker fra en overvidde på 71 cm helt op til 157 cm. Jeg kan ikke sige XX eller medium eller noget, fordi det kalder englænderne det ikke, men det er virkelig et bredt spektrum af størrelser i deres mønstre. Der er også en mode at Rowan. Det er deres meget simple, enkle stil. Og der er en indoors her. Det er Erika Knight. En sjov bog med noget interiørstrik. Så har Lisa Richardson lavet en med feltet tweed. Ikke den med de flere farvede, men den klassiske. Og hvor mange farver har vi, Rita? 70 farver? Måske tæt på. Det ja, rigtig mange farver findes feltet tweed i, og det er virkelig en klassiker til mønsterstrik og så videre. Og så var der bogen her, der er lavet til Tweed Haze, altså den nye fluffy tweed garn. Så et flot. Er der nogen, der prøver på at vælge ind? Så Rita, vil du ikke gå til døren? Vi springer videre til, vi hopper over i
i Lana Grosser, som er vores tyske leverandør. Og jeg står for eksempel selv i en vest, og jeg vil sige, da vores strikkepiger kom ind her i dag, så var de ved at både flå den af mig og skal have vide, hvad er det for en og hvor den fra. Og ja, det er en Lana Grosser, fordi jeg sagde, at de fik ikke noget at vide før nu. Det er en Lana Grosser vest, som er strikket i et af de mønstre, der er allermest oppe i tiden med den her enkelte patentmaske, der ligger i en rib. Og det er altså et mønster, I kommer til at se rigtig, rigtig meget i modbilledet. Enten er det tre vrang og en patentmaske og tre vrang, eller som her, hvor det er skiftevis, sådan lidt mere rillet patent. Vesten er en, vi har her som enkelt mønster i butikken. Den er ikke i nogen af de danske Lana Grosser bøger. Så vi har lavet den som strikkekit. I kan finde den inde på vores hjemmeside under strikkekit damer. Der ligger den simpelthen som et kit. Og den er strikket i Ecopolo Tweed. Ecopolo har vi kørt med i et par sæsoner. Det er en af de her kvaliteter med en blanding af bomuld og alpaka. 60 bomuld, 14 alpaka, 10% merino uld og så 16% kunststof. Og her igen også med lidt tweed nist i. Så det er det, vesten er lavet i. Og det er en ny udgave af Ecopolo, at den har den her tweed udseende. I Ecopolo Tweed har vi for eksempel også lavet sådan et lille halsrør, som det her. Så masser af muligheder i Ecopolo Tweed. Ved siden af har jeg... Der er en, der spørger til, hvordan man laver en patentmaske. Slå en og hold masken. Ej, det passer ikke. patentmasker laves på lidt forskellige måder. Det er typisk et omslag og en vrangløs af. Der er et spørgsmål på, hvordan man laver patentmasker. Undskyld, I kan ikke høre spørgsmålene, det skal jeg lige vende mig til. Et omslag og vrang løs af, og på tilbagevejen, så strikker man det ret eller vrang sammen. Så det er simpelthen måden at lave en patentmaske. Og det betyder altså, at man ligesom løfter retmasken af, så den bliver strukket lidt lang, og det er derfor, den altid ser ud, som om den går over to rækker. Vi hopper videre her. Der er stadigvæk rigtig godt gang i alle de her silkmohairgarner. Og de kommer også i alle mulige afskygninger. Her er det Silkhair Haze Degradé. Og når det hedder noget med degradé, så er det fordi, at det har et langt farveskifte. Så de her ligger i nogle større nøgler. Her er der 50 gram, hvor der typisk er 25 gram. Men det er simpelthen på grund af, at de skal farve det med de lange farveskift, at der ligger 50 gram i. Og det viser sig på denne her måde. Vi har lige lavet et lille, nu siger vi. Hver gang jeg siger, vi har lige lavet, så er det Lone, der har strikket det. Og Lone sidder lige her omme bag ved kameraet. Kan I fornemme farveskiftet? Kan man godt se det? Ja. Stille og roligt bølger farverne. Altså det er ikke noget med kontraster i farverne, men et super fint og blødt farveskift. Her har vi brugt et nøgle af denne her silk her haze til sådan et lille let tørklæde. Det har jeg haft på mange dage de sidste dage, fordi det er lige det her i overgangen med, hvor man lige skal have lidt på, men man skal ikke have en stor trøje på endnu. Der er det simpelthen rart med sådan et lille tørklæde. Den ligger også som strikkekit ind under strikkekit damer. Og så en anden base her. Et virkelig lækkert og fluffigt garn. Og i patentmaskerne igen, det er virkelig i lyset med patentstrik på alle mulige måder. Nu kan det bare komme en masse sne. Det er bare lækkert med sådan et blød, stort tørklæde. Og det skal du tage med det samme, fordi nu har du dækket din mikrofon til. Nå, nu tager jeg det her igen, så kan I høre. Jeg håber ikke, jeg fik skrattet for mig i jeres ører. Det er jeg ked af. Denne her, den hedder Alpaka Moda. Og Alpaka Moda, det er denne her type. Vi er altså ude i et garn, der minder om, hvis I har prøvet at strikke i kos eller snifnuk i den retning. Altså sådan et tube ærgarn her. Mega flotte farver. 135 meters løbelængde. Og den er altså lige en tand mere buffy, lidt mere fyldig end for eksempel kos. Tørklædet, jeg viste jer,
er strikket med dobbeltgarn. Og her er der brugt 3 nøgler i den ene farve og 3 nøgler i den anden farve. Det skal siges, det har vi faktisk ikke lagt op som kit endnu. Så er I vild med det her, så kan man bestille nøglerne dertil, 2 gange 3 nøgler. Og så skriv lige i kommentarfeltet, at det er til tørklæde, så skal vi nok finde mønster, der ligger ved. Den er også her i en klassisk grå farve, som også sagtens kan bruges til mænd for eksempel. Så virkelig lækkert og hyggeligt. Vi havde en ung pige inde i formiddag her, og hun skulle selv i gang med at strikke det, og hun gik rundt med det her tørklæde. Altså, hun ville næsten ikke aflevere det igen. Hun havde flyttet fuldstændig ind i det. Men alpaka mode kan selvfølgelig også strikkes i enkelt lag. Enkelt lag. Enkelt tråd. Og der har vi den der tæt på den, der hedder pin 7 og 13-14 masker, som jo er gængs til mange af for eksempel Petit Knits opskrifter. 7-14 siger vi tit hernede. 7-14. Det er altså pind nummer 7 og 14 masker på 10 cm. Denne her er også i alpaka mode. Det er sådan en lille vestejakke med krave og med lommer, men altså med korte ærmer. Så også igen sådan en god overgangstrøje, uden det bliver alt for varmt med lange ærmer. Også strikket i alpaka mode. Her er der gået 6 nøgler til sådan en som denne her. Og igen kan I se patentmasken. Den render videre her på denne her model også. Så er der en anden type af silkemohair. Der er nogen, der er blevet fyldt op med silkemohair. Det er bestemt ikke alle. Det er stadigvæk dejligt at have med at gøre. Men denne her er en Seta Suri. Og her i butikken, der har den faktisk fået et nyt navn, fordi vi kalder den for Sur Seta, men det lyder ikke så pænt, og den er bestemt ikke sur, den er dejlig blød og lækker. Men Seta Suri. Suri alpaka er den fineste udgave af alpaka, og Seta står for silke. Så vi har en kombination af 69% alpaka og 31% silke. Super blødt. Det er det. Og i nogle fine, fine farver. Der er henvist til pinde nummer 3,5 og 4, og det hedder 26 masker. Og 25 gram er der med 212 meter, så den er at erstatte med silkemohair til rigtig mange af de opskrifter, der findes. Det er også de der 210 meter. Men den er lidt mere blød og lidt mere fyldig, og så knap så langhåret, som når vi snakker silkemohair. Og her har Lone strikket et mega flot tørklæde. Denne her, som er strikket på en sjov måde. Man strikker den ud fra midten, og så kommer hulmønstret og de her fine hjørner og ender ud derfra. Her er brugt 5 nøgler i Seta Suri. Jeg kommer lige lidt tættere på. Kan I fornemme, hvor flot den er her i enderne med sådan et gradueret mønster her. Mønstret er fra denne her Lana Grosser-bog, der hedder Tyche. Det er på tysk, og det betyder tørklædet. Kan jeg godt bilde jer ind, ikke? Så der er en masse forskellige ponchoer og tørklæder i større og mindre udgaver her, og i lidt forskellige garntyper. Og det er jo det, der er så fedt med tørklæder og sjaler. Det kan man jo i bund og grund gribe ned og se, hov, jeg har lige 5 nøgler liggende her, et eller andet identificerbart garn. Jamen, så går det ikke så galt, hvis man strikker et tørklæde, om størrelsen bliver lidt anderledes. Så en spændende bog med nogle gode opskrifter i. Herover. Ja, I kan godt fornemme, at Lana Grosser, de er altså aggressive med at lave mange kvaliteter. Sådan er det. De er op på beatet med modegarner. De er også gået ind i tweet-verdenen. Denne her hedder Fashion Tweet, og er et tweet-garn, der er spundet og består af merino-uld, 71, 17 alpaka og 12% kunststof.
Og her får I lov til at se en tredjedel af farverne. Der er kommet 18 smukke farver, og de er virkelig, virkelig pragtfulde i udtrykket. Når den er strikket op, kan I godt se, at jeg roder. Så får den det her look. Her er det sådan en sød lille cardigan, meget klassisk, med lommer og en lille kinakrave. Så et jævnt strikket garn, og så med det her fine tweed nist i. Fik jeg nævnt pindestørrelse? Det tror jeg faktisk ikke. Ja, det er der omkring. Det er jo godt, ja. 4-5 og 16 masker. Et andet garn fra Lana Grossa. Nu ligner det her snart mit værelse hjemme ved dig, mor. Kan du huske det, hvor rodet det blev derhjemme? Hun er her slet ikke. Nå, det er jo det heldige, ellers har hun nok kommenteret på det. Cool Merino. Cool Merino er et chain garn. Chain er jo, når det er sådan en lille strikket tråd, eller sådan en kædestrikket tråd. Og det er det, der giver et utroligt elastisk garn. Sådan en meget elastisk tråd, fordi den har den her lille strikket opbygning. Og det er både i ensfarvet, og det er med de her små nister. Altså det er en printet udgave, så det er ikke tweed. Man giver nogle sådan bløde nuancer i strikken. Denne her er faktisk et garn, vi også anbefaler mig til nybegyndere, fordi et elastisk garn giver altid en mere jævn strikkefasthed. Det er 90% merinould og 10% kunststof, og der har 150 meter på 50 gram. Og her snakker vi pind 5,5, 6 og 17 masker. Så det er ikke mange nøgler, der går til projekterne. De skriver her omkring en 8-10 nøgler til en bluse. Også super god til huer for eksempel, fordi det er så godt elastisk. Her er lige en lækker cardigan, strikket i Cool Merino. Også meget, I kan godt se de meget klassiske knapper, lige lidt lommer og så et enkelt udseende på modellerne her. Og skål, siger de. Husk at drikke jeres kaffe, mens I strikker og følger med her. Og det kan I ikke få lov til. Det kommer lige om lidt til jer. Derudover har Lana Grossa lavet et hav af kataloger. Merino Edition nummer 2. Det er til Cool Wool-serien, som vi jo har i 4 forskellige tykkelser. Et merinogarn i klassisk garnudgave. Merino Edition 1 har nok været vores bedste mønsterhæfte ever, og nu er toeren kommet, og den forventer vi lige så meget af. Så modeller til herrer og damer i alle mulige variationer. Lookbooken er deres første modebog, som peger på de nye kvaliteter, vi lige har nævnt her, med for eksempel tørklædet, vi lige havde oppe og vende. Så masser af smart og moderigtig strik i lookbook. Så er der Classici. Classici er et kæmpe hæfte, også med modeller til herrer og damer, og tænkt i de klassiske kvaliteter fra Lana Grossa. Og så er der den, der hedder Pocket, som er en sammenslutning af flere forskellige hæfter. Lana Grossa er et tysk firma og udgiver endnu flere bøger i Tyskland, end de gør i Danmark. Og her er så en sammenslutning af nogle af de modeller her i. En måde, man kan se de her kataloger på, det er ved at gå ind på lanagrossa.de, altså den tyske side, og så klik på magasiner. Og klik på magasinet, så kan man fint bladre igennem alle bøgerne her. Og det er selvfølgelig oversat til dansk. Og som den sidste udgave her i Lana Grossa-serien, så er der her farver på alle hylder.
super flot farveskiftgarn, og her er der virkelig snakke om farveskift og forskellige farver i garnet. Så det er med knald på, kan vi vist godt sige. Det er en kvalitet, der skal strikkes på 7-8 til en bluse, og det er også den der omkring 14 masker og omkring 8 nøgler til en bluse. Og Lone har lige startet et projekt op. Vi er simpelthen ved at strikke en lille taske. Her er det to nøgler, altså hvor der er startet med en farve i bunden, og så er der lavet et glidende overgang til den næste nøgle. Hov, du er i gang med tredje farve? Ja, ja. Kommer der en glidende overgang til den tredje farve. Så det er altså tre forskellige farver, vi har gang i her til en taske, som skal fores og have nogle hanke. Der kommer nok en lille video på YouTube om, hvad vi gør. Så, men lækker måde garnet laver farveskift på. Her er det en taske, så der har den strikket ned i størrelse. Endte vi på 5? Ja. Pinde nummer 5, for ligesom at give et fast udtryk. Hvad siger du? Skal vi lige tage rabatkoden igen? Jeg får lige et hint. Ja. Så jeg får lige et hint om, jeg skal huske at fortælle jer om vores rabatkode. Bliver I fristet af noget af det, I ser her i dag, så skal I selvfølgelig putte i kurv. Og når I så kommer om og skal skrive jeres navn, så er der en rabatkodefelt, hvor I skriver efterår 2021 med store bogstaver. Husk at trykke på indløs, den lille knap, der er ved siden af, og så kommer rabatten til syne. Den gælder i dag og i morgen til midnat. Enkelte ting er udtaget, altså hvis garnet er sat ned i forvejen, eller nogle specielle mønster kan være undladt, at der er rabat på. Sandnes er også i fuld gang med en ny sæson. De har et fantastisk flot farvescenarie i deres nye farver. Virkelig flotte farver, der er afstemt her efter hinanden. Det her, det er Lanette Babyuld. Der kom bare 8 nye farver. Og hvis som pigerne siger, når de kommer hjem, hvorfor kommer der ingen hylder med? Altså, vi kan jo ikke have det derinde på garnlageret. Men det ender med, at det falder på plads. Og i den forbindelse vil jeg da sige, at I skal huske at kigge forbi vores tilbudsgarn. Fordi for eksempel kan der være udgået farver i Smart eller Lanette eller noget. Og de vil altid ligge med rabat på, hvis der er udgået farver. Så er der et kæmpe arsenal af nye hæfter fra Sandnes. De laver jo til både børn og voksne, og de laver ikoner, altså deres norske ikoner, hæfter med, hvor de tager de gamle traditionelle mønstre op og fornyer dem igen og igen til både store og små. Så masser af spændende Sandnes hæfter, og dem kan man også bladre igennem, bum, ind på sandnesgarn.no. Der kan man bladre i alle bladene. En, jeg også lige vil fremhæve, det er også en, jeg er nødt til at skal have på pindene, for den er utrolig smuk. Det er en, de har designet, der hedder Grønland, og er her i en super fin farvekombination, men så er den så vist i en hel del andre farvekombinationer også. Strikket i dobbelt silkmohair. Hvor er den grønne? Hvorfor er det de grønne? Det bare fingre sig godt i år. De er virkelig flotte. Den hedder Grønland, den her. Så en masse dejligt nyt også fra Sandnes Garn. Så kommer vi herover, og her har vi Wooladigt. Wooladigt er langjerns modehæfte. Langt an på både nye strikker og garvede strikker, men i hvert fald er det sådan ret enkle modeller. Og meget fashionabelt sat op. Super smart og både huer og halserklæder og trøjer. Og det er begrænset til nogle få kvaliteter, der er med her i, men altid en helt afstemt farvekode er det sat op. Og farverne i år er så i de her toner, hvor vi kører i noget dus, blå og grønt, og så lige lidt over i det her rosa paprika, bløde paprika. Det er ikke så gul igen, men nogle smukke farver, og de er så gennemgående i hele hæftet.
Vi har, og nu siger vi igen, Lone har nået at strikke denne her vest derfra, som er i den kvalitet, der hedder Earth. Slipoveren er slet ikke færdig endnu. Der er masser af veste i modebilledet stadigvæk i alle mulige udgaver. Og resten fra vesten, det ender sørme lige med at blive til en hue. Begge mønstrene er fra Wooladict. Og en rigtig vams er det også blevet til i den nye kvalitet, der hedder Honor. Og det er en totrådet her, altså en lys og en mørk, der er blevet strikket sammen i siden en rigtig hyggelig sweater. Fra lang jern er vi også blevet ret vilde med det her sokkegarn. Det hedder Alpaca Socks, og det er super blødt. Alpaca garn til strømper, men stadigvæk med noget kunststof i, så de har noget slidstyrke. Det er 100 grams nøgler, og vi har strikket her to forskellige hulmønstrede strømper. Klassisk på en måde, men også med et fint twist med de her hulmønstre. Og det er jo så oktober, så I skal huske, I skal strikke strømper i oktober måned. Mønstret her er faktisk et, vi har brugt flere gange. Det er et af Cevix mønstre, hvor der er to flotte hulmønstrede strømper på. Og vi har tidligere strikket den op i originalkvaliteten fra Cevix, denne her, der hedder Hot Socks. Og det er en strømpegarn med kasmir, og der bliver de altså også utrolig smukke. Og en super fin farveskala har de også fået sat sammen i år. Og de er bare bløde. Og hvis I skal have gang i de strømpepinde, så er Mile White af vores strømpegarn nummer 1. Her i masser af udgaver med forskellige farveskift. Det her er luksuskvaliteten, altså merino-kvaliteten, og den er altså også blød og lækker. Så er der endnu mere spræl i denne her, som hedder Fondo. Og der kommer simpelthen hver år nye sortimenter med nye måder at stribe og spille og lave sjov og ballade på. Og hvis ikke man vil have så meget ballade, så er der en her, der hedder Denimix. Den har et flot farvespil, men den er afdæmpet. Og så er den herrefarvet. Og så er den lidt kedelig eller klassisk. Men det må den også godt. Det behøver ikke at være tjubange det hele. Så der er simpelthen sådan en kollektion, hvor de er afstemte og stille og rolige i farverne. Og det er faktisk også rigtig, rigtig flot. Og der er bestemt ingen, der er kedelig, hvis de har sådan nogle fine strømper på. Alle de her nøgler er i 100 grams nøgler, så der kan blive et par strømper op til størrelse 46. Og i den forbindelse vil jeg lige nævne vores super gode strømpebog. Her har man altså samling på strømpeopskrifter til forskellige strømpetykkelsesgarner. Om det er pin 2,5, eller det er pin 3,5, eller det er 4,5. Så er der simpelthen opskrifter her på de forskellige garntykkelser og masser af sjov og ballade med strømper. Så et fint lille hæfte, hvor man ligesom har sådan en grundbog til strømper. Hand-dyed, det er håndfarvet, og de garner, de er stadigvæk også meget i vælten, som jo giver et forskelligt udtryk, når vi strikker. Og det er Lana Grossa, der får lavet de her håndfarvede garner. Og de bliver faktisk lavet farvet nede på Nitpros fabrikker. Nitpro, som laver de her flotte farveskift strikkepinde, de kan simpelthen også farve garn. Så de har farvet de her flotte garner. Der er forskellige kvaliteter her til efteråret, men det er jo forskellige looks som det her, som er flere farvede. Jeg skal lige finde, at der er så mange fine. Så noget giver lang farveskift, og noget giver hurtig melering.
Og det vi bare skal huske på, når det er håndfarvet, det er, at der er faktisk ikke to nøgler, der er ens. Så der er ingen indfarvningsnummer. Hver enkelt nøgle har sin egen indfarvning. Og det skal man være forberedt på, når man arbejder med håndfarvede garner. Men super flotte og et helt specielt udtryk i farverne får de. Kvaliteterne her i efteråret er Cool Wool, som er vores merino-kvalitet på pin 3-3,5. Og det er Cool Wool Lace. Det er en helt tynd Cool Wool med mange løbemeter på. Og så er det merino Mile White, og det vil sige, at Mile White, så er vi over i, det er strømpegarn, så der er lidt kunststof i. Og så er der et Copuno. Den var her. Et Copuno, som er bomuld og alpaka, også med hand-dyed udgaver. Alt sammen finder I ind under garner og hand-dyed i alle de forskellige farver. Og der er virkelig alle mulige farver at gå efter. Ja, jeg glemte lige at nævne med hensyn til alpaka socks her, den vi havde fat i før til strømperne. Den har vi også strikket op i Petit Knit Copenhagen cardigan. Kan jeg få fat i den her? Klassiker igen. Fin lille cardigan med små lommer. Og den får altså et utroligt lækkert grif i alpaka socks. Og så er der silk her med langskarn strikket med ind, så to tråde i sådan en enkel fin klassiker her. Og Petit Knit, hvis jeg kan sige det, har jo også gang i taskerne for tiden. Og denne her French Market Bag har været utrolig populær her for sensommeren. Fin lille taske, der er strikket og syet med for i og stropper i enten læder eller som her, med syet stropper. Vi har lavet en udgave, hvor vi har lavet stropper, der er syet på med knapper. Denne her har vi lige midlertidigt lagt op som et kit under midlertidige varer. Og den er i forskellige farver. Der er her i sort, koksgrå, lysegrå og og hvid. Plus den farve, vi har strikket op i, som har den her lidt pudsige rødbrune farve. Garnet er det, der hedder Imagine, og Imagine, det er genbrugsplastikflasker og bomuld sammen. Så det giver rigtig god mening, at plastik bliver genanvendt og så brugt til at lave net, som vi kan købe ind i, og så lade være med at bruge en plastikpose. Men I finder den som sagt under midlertidige varer. Ja, jeg får lige min øresnegl, og der er jo lavet en YouTube-video til, hvordan man monterer hele projektet, og hvordan man får syet de fine hanke. Den kan I se inde på vores YouTube, Stof for Sy. Så tror jeg faktisk, jeg har været mest omkring det hele, og så plejer... Nej, det passer ikke. Jeg har glemt noget. Vi skal huske at drikke kaffe, når vi har strikket café. Og det kunne man jo for eksempel gøre af nogle af de nye kopper. Jeg er simpelthen kommet to nye garnkopper, en grå og en rosa, her med en lille strikkepind i. Så, og der kan være ret meget kaffe i det her. Og en anden fortalte mig, at hun havde købt en, hun puttede simpelthen hendes garnnøgle ned i den, og havde styr på garnnøgle ned i garnkoppen. Det var lidt af de der gimmick. Og en anden ting, som er rigtig lækkert, der er kommet, det er jo eukalan, fordi vi skal jo vaske vores uldtøj ind imellem. Og eukalan har vi kørt med i lang tid i tre forskellige udgaver, men nu er der kommet to nye dufte. Og den ene er jasmin, og den anden er grapefruit. Ja, grapefruit. Og eukalan kan jo, man kan skylle sit strikketøj op, og så skal man ikke skylle sæben ud, så det er enkelt at vaske med det her, og det kan også bruges i vaskemaskinen. Og en anden lille nyhed på pindefronten, det er vores Knit Pro-system, som vi jo har haft i mange, mange år og er super glade for. Findes i lakeret birketræ, og man kan skrue linerne på. Nu er det kommet i ædelstål,
Og det vil altså sige, at det er en anden form. Altså tidligere var det messing, og messing det kræver nogle ting i, som ikke altid er så godt. Så nu er det blevet i ædelstål, så de har sådan lidt mat stål udseende. Og der er kommet liner til, der matcher. Kan jeg lige fiske ud her. Så linen ligner sådan en lille stålvejer. Og jeg er lige ved at teste dem nu. Jeg synes, de er fine, og der er ikke noget med nogen overgang. De er selvfølgelig mere, lidt mere hårde, når det er stålpinde. Det kan man mærke. Rita sidder og sidder og giver thumbs up herop, fordi hun er lige startet på at strikke tøj med dem. De er sådan lidt faste at sidde med. Super god spids. Og linen er fleksibel. Så, og det hele kan kombineres, hvis I har noget nitpro i forvejen med gevind og det hele, så passer det der ind i. Det jeg har på pindene lige nu, det er, kan jeg få det her viklet ud? Det er faktisk det, vi kalder vores fredags-mandagstrøjer hernede i Stof & Sy. Vi har jo over en længere periode lavet fælles trøjer, så vi mandag og fredag har den samme trøje på. Og vi laver et projekt, hvor vi finder en model. Det er svært for mange af 7 piger at blive enige, men vi finder et projekt, og så bruger vi forskellige garner. Og i år er det en model fra Lana Grossa, vi har fundet. Og sjovt nok også noget med en patentmaske. Og den kommer jeg altid til at se mange udgaver, men jeg vil egentlig ikke afsløre så meget mere nu, fordi det bliver en anden gang, når vi er ved at være klar. Ritas var den, jeg startede med at vise i de flerfarvede garner. Så langt er jeg. Jeg garanterer, at der er nogen, de er jo allerede færdige. Altid bagud. Jeg strikker den i softjack fra Rowan og i min lige i det her efterår yndlingsgrønne farve. Så den er strikket op fra og kommer til at se sådan her ud. Jeg har lige parkeret mine ærmer på de her smarte maskeholdere, som gør, at det er fleksibelt at have maskeholder i strikketøjet. Det er de her fra Clover, de små. Her man lige kan trække ind på strikketøjet, og så er det nemt at strikke maskerne op derfra. Så de venter lige der til, at jeg skal strikke nogle små ærmer på. Så, men der må I skulle følge med til, når vi næste gang laver strikkecafé, fordi så må ikke jeg så bliver færdig til det der. Så tak fordi I vil være med, og husk, hvis I bliver fristet, så kan I gå ind og bruge rabatkoden efterår 2021. Husk at trykke indløs, og den gælder i dag og i morgen. Så jeg håber, I er blevet inspireret og får lyst til at holde pindene i gang. I kan ikke lade være, jeg ved det godt. Så tusind tak til jer, og mega meget tak til jer for god ro og orden. I har garanteret nærmest ikke kunne høre dem. Men nu slukker vi herfra, og så starter vi Hønsegården. Så havde I været i nærheden af Skanderborg, skulle I også have været inde og været med. Fordi nu skal vi til at drikke kaffe og strik. Kan I have det rigtig dejligt derude? Vi ses måske i Fredericia på Kreativ Dage her den sidste weekend i oktober. Der har vi en dejlig stor stand, så der håber jeg, at vi ses dernede. Kan I have det godt? Hej med jer!